Design kultur, og det har jeg gjort over 10 år nu. Ja, og det synes jeg, min passion handler om med en god historie og en følelse, som man arbejder med til hverdag, som kan reflektere de ting, jeg arbejder med. Så det er ting, jeg passionerer, det er meget med at arbejde med visuel, hvordan jeg får det her udtryk til de gør det bliver stærkere, fordi det reflekterer, hvad jeg ser og hvad jeg føler. Og bruge min sanselighed at gå ind i dybden. Ja. Også det er fordi, jeg arbejder kun sort og hvid og hvid og sort. Eller monokrom farve. Så der er simpelthen ikke så mange farver, man kan arbejde med symbolik. Men ud fra følelser og tanker og refleksioner, der prøver jeg at putte ind min billedform. Ja. Er din passion, altså det vil sige, det er den samme for dig, som din kunst er, kan man sige. Hvor, ja. Hvornår var det, at din passion og din kunst, de flød sammen? Ja. Men jeg tror, siden jeg var ganske lille, der har jeg ligesom en fornemmelse af, det er faktisk den kreative, og den der at være alene, og at kunne heller ikke sådan spille fodbold sammen med andre drengene, men jeg har en anden måde til at tænke på. Ja. Og der opstod så, jeg gik mig op på Kunstmuseum i Horsens. Og så masser af kunstværk. Og faktisk det, som siger mig noget, at det er inden for det område, vi kan arbejde med. Ja. Så ganske lille, tror jeg nok, at man er så måske følsom. Man får højt til et eller andet ting, man kan lide at arbejde med. Og så blev det forstærket, og så blev det til et punktivitet, eller som siger, det jeg søger efter. Ja. Nu snakker vi lidt om din barndom som sådan, og så kan du prøve måske at sætte nogle ord på, hvordan din barndom har været med til at forme dig som kunstner nu, om det har haft en effekt. Ja. For i 1980, der flygter vi, min familie og jeg, fra Vietnam. Ja. Oprindeligt fra Vietnam. En lille båd med 63 mennesker. Og der flygter vi fra Vietnam, og så kommer Mærsk forbi, og så altså Mærsk kom fra Danmark, og så endte vi faktisk med, på grund af det, endte vi at komme til Danmark. Vi vidste ikke faktisk Danmark. Men jeg tror, det der med at vokse op i to kulturer, og komme til Danmark og skulle lære dans, og masser af tanker og følelser, som jeg skal forholde mig til. Men jeg tror, det også giver mig mening, at det er også siden jeg var lille, der begyndte jeg også at dyrke med at tegne mig, altså det der med, nu har mulighed til at udtrykke på et stykke papir. Og fra de stadier tror jeg nok, at jeg tror, jeg blev sådan en commitment, fordi ganske lille, som jeg siger, så fortæller jeg, at der er mange ting, jeg skulle lære dans og ting, man så skal forholde til. Og hver gang, at det siger mange ting, så sådan, hvis det ikke er det, du er god til, så er du også god til noget andet. Ja. Så jeg blev ikke sådan, jeg blev ikke sådan ked af det. Nej. Jeg faktisk gør det meget mere stærkere og følsommere. Så hvis du ikke er god til det, så må du andet, du er god til. Hvad er det, du vil gerne være, eller hvad har du lyst til at lave? Ja, og nu snakker vi også om, for eksempel om det er kulturen, når du kommer fra Vietnam, og man møder det danske. Ja. Hvad, kan du mærke, at kulturen har spillet, eller din todelige kultur har spillet en eller anden form for rolle i den måde, du arbejder på i dag, og den måde, du er måske? Jeg tror, også det er ret mange, der faktisk nogen, som også spurgte mig sådan, hvis du tegner, vil du tænke som vietnameser eller en dansker? Mm. Det er faktisk et godt spørgsmål. Men for mig, det er jo, selvom du har det mix af kulturer, men det er jo ikke den kultur, jeg tager ind i mine billeder. Mm. Jeg tager historie ind i mine billeder og danner min egen form sprog. Så man kan ikke sige, om det er den ene eller anden, men jeg tror, uanset hvordan det er, så har man en eller anden fundament,
en måde, man kan bygge på derfra. Eller hverdag for eksempel, ikke? Jeg er meget taknemmelig. Jeg er meget sådan set, at livet skal også give mening, det ting, man får, og man skal også give tilbage. Så jeg gør så også meget med det, at man kommer ud og laver workshop med børn og forskellige ting. Ja, okay. Som jeg ligesom ikke kun min egen kunst, men hvordan jeg kunne bruge de processer og redskaber, give videre til en anden kultur. Og jeg har sådan hver år, der tager til Norgane, som arbejder med genvenskab og organisation, hvor jeg arbejder med velgørenhed. Som det har et eller andet projekt, hvor jeg kan ligesom bidrage min visuelle udtryk, eller hvordan jeg sammen med, kan man sige, ganeser, hvordan man kunne ligesom prøve at ligesom skabe det her proces sammen, eller forstå sammen, og ligesom give dem nogle redskaber, så de kan bruge det redskab til deres egne kulturer. Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at man må ikke sige, at det her er det rigtige. Fordi det kan være, jeg oplever en del, at det der, hvad man tror, det er rigtigt her, kan jo ikke se det rigtigt i en anden kultur. Ja, ja. Så man skal også ligesom passe på, hvad man arbejder inden for det visuelle også. Ja. Jeg tror, man skal huske på, at vi skaber kultur. Dyrkskabskultur skaber os. Ja. Så vi kan også gå ind og udvikle derfra, hvor vi synes, det giver mening. Okay. Ja. Så dit udgangspunkt er ligesom, at du har en kulturel baggrund, som andre folk har skabt for dig, og så prøver du at være med til at forme den kultur videre? Ja, ligesom tage den historie lige, og så udvikle derfra. Ja. Hvordan fornemmer du, at kultur skal være en større del af samfundet? Føler du, at den skal det? Eller hvordan arbejder du med at integrere kultur i samfundet? Men kultur, det kan være forskellige faktorer og forskellige perspektiver. Men jeg tror, det er vigtigt, at man lever i det her verden, hvor der er simpelthen så mange muligheder. Og man kan gøre faktisk mange ting. Men jeg tror, det er vigtigt, at man skal kende sig en fundament, sin grundsten. Når man har det grundsten, så kan man altid udvikle og prøve ligesom gå ud og samle viden og dele viden til at bygge op. Ja. Og man, som sagt, så handler det om, at kultur er også meget stærk, men man kan altid huske på, at det er jo, vi er stadig mennesker. Ja. Har vi samme blod og hjerteform og knogler, det er jo det samme. Ja. Men der måde, vi tænker og føler sig, det kan være lidt forskelligt, men grundbunden er faktisk det samme. Ja. Så det er grundstenen, når man har det, når man kendes, hvem jeg eller vi, og hvordan det hænger sammen, så kan du komme ud og have en dialog. Ja. Det er vigtigt, at man må ikke diktere eller løfte og sige, at det her det er rigtigt. Altså hele den der proces som kunst, der er ikke noget, det er rigtigt, og der er noget, det er forkert. Nej. Det handler om, hvad er det, du har på det følelse? Ja. Hvis du har en historie med, kan du fortælle om det her følelse? Så, ja. Og det er jo den del, tror jeg nok, det er også noget, jeg kommer ud og laver workshop. Jeg vil ikke lære børn i hvert fald, hvordan de skal tegne, men jeg kan give redskab dem, hvordan de skal vise deres følelser ind i deres streg. Og så sådan, kan man gøre det alt, når børnene spørger mig, ja, man kan gøre faktisk mange ting. Fordi solen vil jo ikke være rundformen, men solen består mange lag af det. Så går jeg ind og spørger, hvor kommer solen fra? Det hele universet. Andre ting, man kan se solen på. Så solen vil kan være rundform, men det kan også være femkant eller syvkant eller abstrakt. Så det er op til ens egen kultur, hvordan man kigger på de ting og miljøer. Så når du kaster dig over et projekt, om det så er genetisk børn, sådan, hvordan finder du så inspiration til de ting? Altså sådan, kan jeg prøve at sætte nogle ord på, hvordan inspiration opstår for dig? Altså, hvad tager du udgangspunkt? Jeg tror, jeg har for eksempel nogle gange, så kan det være, at hvis det handler om ernæring, ja, og hvordan man skulle tage det her ernæring hver dag, så prøver jeg at finde ud af, jamen, jeg spørger sådan nogle spørgsmål sammen igen og venskab selvfølgelig. De har nogle programmer, hvor man siger, okay, det er den del, skal de have ligesom en forståelse, før de går i gang med at visualisere det. Så det er meget med indhold, altså virkelig meget med indhold at gøre. Det vil sige, at de skal jo for eksempel, der var et tidspunkt, hvor jeg skulle lave nogle kort, hvor jeg skulle bruge det kort til at fortælle historien. Men jeg kom til at lave en forpan, en banan for eksempel, eller en vandmelon. Og det kunne faktisk børn ikke forstå de her ting. Fordi der findes ikke pæne ting i noget organe, fordi det er
det er stadig under udvikling, og det er måske mere syge organer. Så faktisk så skulle jeg lave om det her kort i visuelt, fordi jeg tror, det skal være æstetisk smukt, og ting skal bære det. Det kan være lignende en bær for, ja, alle stadig kan se en jordbær i. Ja. Men på en, op på nogle organer, det er jo en helt anden måde at se ting på. Og så må jeg sætte sammen ned sammen med for eksempel en lærer, som har med det kultur at gøre, det lokalt og sige, men fu, det er nødt til at sætte ned og finde det rigtige bær, som passer ind til det her lokalt. Og så må jeg nødt til at lave om. Mm. Så hele den der tankegang, jamen, selvom jeg tror på den ene, men det er ikke sikkert, det er rigtigt. Så jeg tror, det er vigtigt, at man skal være til stede og research mere. Ja. Det er jo den del, tror man, det der med, at man skal være til stede, for at man kan vide mere om, hvordan fungerer det her samfund, hvor fungerer det her menneske. For der er forskel, selvom et land som Ghana, det er jo forskel nord og syd. Mm. Og det er jo det er vigtigt. Det er vigtigt, at man lærer det her, eller man tager det med og forstår det her ting også. Ja. Nu er du snakket lidt om selvfølgelig, hvad du har lavet, og hvor du har været, og hvordan kultur og sådan nogle ting. Ja. Hvis man nu tager udgangspunkt i, hvor du er nu, har du så en idé om som kunstner og som person, hvor vil du gerne udvikle dig hen? Hvor vil dine projekter gerne udvikle sig hen? Jamen, jeg tror for mit vedkommende, det også været en rejse. Og en rejse for mig, det giver også det der med, jeg vil gerne bygge det op, så jeg har følt med teens udvikling. Og jeg også, der er mange, der spørger mig, hvad vil du så lave om 5 år? Hvad sker om 5 år? Så det ved jeg simpelthen ikke. Men efter 5 år, så vil jeg gerne svare dig. Mm. Altså, hvad det har været sket, og hvordan jeg har udviklet mig. Men jeg tror, jeg har stadigvæk ligesom har den der passion med at arbejde med den kunstfølge med kunst, design, kultur. Fordi det giver mening med at angå med bæredygtighed. Det kan jeg også godt lide sådan arbejde med de tankegang, men ikke fordi det skal være sådan et trendfænomen, men det er mere, hvordan kan jeg bidrage mere organisk. Så det vil sige, at den har den der flow, som jeg føler, det passer ind til det måde, jeg kan give videre til i hvert fald de ting, jeg arbejder med. Min streg har også rigtig udviklet. Det tog mig også 7 år at udvikle med det her sort streg. Før i tiden, der arbejdede med farve, men jeg kunne mærke, at hvis jeg virkelig dygtiggør min fundament eller min filosofi, så skal jeg faktisk holde tilbage. Og jeg kan lide den der lidt langsomlig proces, fordi den måde, jeg kan reflektere mig selv, det gør det. Det skaber en følelse i tilstand, som for mig det er vigtigt. Ja. Og ikke at løfte efter, altså skynde sig efter noget, som hvis det ikke giver mening. Og det kan være en simpel streg, men det betyder utroligt meget, hvordan jeg kan putte det her følelse i det her streg. Ja. Nu snakker vi lidt om dig som kunstner om 5 år, men hvad med dig som person? Er der noget, du gerne vil tage del i? Er der noget, du gerne vil blive bedre til i de næste 5 år? Hvis jeg siger. Ja, men altså, så ser man næste år og 2020. Jeg kan godt lide den her både analog og digital, og fra digital til analog. Hele den der måde, hvordan man kan arbejde med, hvordan man kan bruge for eksempel en finger og bevæge sig og gøre det mere med en intelligent måde, altså det som stimulerer, hjælper folk, hvis der er stadig for lidt trist og det ser ret godt ud, så kan man bruge de her ting og lave workshop, hvor man kan bruge visuel og nogle bevægelser, og så kan det man projicere op eller nogle ting. Det tror jeg vi gerne måske se på den, altså en ny måde at integrere den her måske animation eller teknologi eller et eller andet og arbejde med sanselig stoflighed. Men stadigvæk den der stadigvæk man kan se det her håndarbejde og håndværk. Jeg kan godt lide håndarbejde og håndværk, men ja. Fordi det og så blev det sit værk, fordi det er ud fra sine hænder eller ud fra den måde man skaber det. Men via teknologi kan man faktisk gøre mange ting. Men stadig forholdt sig til den der analog tanke her. Ja, og så har jeg lige et spørgsmål. Hvad ønsker du dig i julegave? Jeg ønsker mig faktisk ikke noget i julegave. Jeg ønsker mig, at man må mere tid til hinanden. Og så tror jeg, at man skal huske på, at tiden er, det kan være
ret, for mig det er ret lang, men det er faktisk meget kort. Fordi jeg tror, den der tidslinje, man har, man skal bruge sin tid fornuftigt, og ikke misbruge sin tid. Så faktisk, jeg ønsker ikke sådan noget, at ønske noget, synes jeg, det er ret fint ud, men eneste ting, så man skal ønske, at julegave, det kan også være en gave for sig selv, og også når man har det, så kan man huske at give til andre også, at man kan modtage gave, man skal give det. Det kan være en kramme, måske. Så det kan også være meget fint, så det er det. Ja, det. Jeg tror, det var det.